Det er simpelthen sådan en vild dag i dag, altså. Jeg har bare glædet mig så meget, at jeg slet ikke kunne sove i nat. Altså, jeg ved ikke. Og jeg glæder mig til at se ham, og til at give ham gaven, og jeg tror virkelig, at jeg bliver glad for den. Men jeg ved ikke, det kunne være, at jeg skulle tage noget lidt flottere tøj på. Altså, det er jo en stor dag. Jeg tror ikke, det er det tøj, det er flot nok.